Glima er Islands nationale sport, og man har glima fra vikingernes tid, eller 11 århundrede. For mange år praktiserede nogle kvinder, men det konkurrerede første gang år 1990. I dag er 8 klimaklubber på Island, men glima er også andre lande, for eksempel Færøerne, Danmark, Norge, Sverige, Tyskland, Frankrig. Og vikingernes tid glimmede man, når det tog på sin våben, også at det var koldt, så glimmede det, når det fik varme af kroppen. Mange nordiske historier siger på stærke og modige mænd, der glimmede en bjørn, spøgelse eller alderdommen. Med tiden andres glimmer. Bestemmelserne blev strenget, men begyndte at bruge bælter og særligt på klædning. Glima andres for en ting, men det bruger når det slås til at civilisere idræt. Glima er noget lighed til andre slags sporter, for eksempel Nuka Kanaria for det kanariske øer, Sumo fra Japan, Backhold fra Skotland, Gurren fra Frankrig og flere. Når man gør Islands glima helt specielt fra andre slags sporter, er det, at man skal stå lige ud, men ikke krumme ryggen. Man skal holde de særlige bælter, og der er mange bestemmelser, som man skal følge. Når dommeren giver et signal, du kan gik ind stationen og stoppe i midten om det. Giv det modstander et handryk og tage et greb på bæltet på. I glima står det mod det modstander. Din højre fod bliver foran det venstre. Din højre hand skal holde til højre end den venstre. Og du skal kigge over det modstanders højre skulder. Når dommeren giver et andet signal, så kan man begynde at skride i ringen med ordet. Er dommeren blæser til fløjte, så kan man begynde at glima. Det meste berømte klimaturnering på Island hedder Islandsgliman, og konkurrerer folk om opskriften Islands klimakong og dronning. Mænd konkurrerer om et kendt præmie, gratisbælte, men det er 107 år gammelt bælte. Mænd har konkurreret om det for år 1906, og er gratisbælte uvurdeligt. Spænden er godt usølv. Kvinder konkurrerer også om en kendt præmie, Freyjumælde, men kvinder har konkurreret om det for år 2000. Det er gået af guld, sølv og perler. Freyjumælde er også uvurdeligt. Også de specielle præmier for mænd og kvinder, det glimmer smukkeste. Kvinder skal være mindst 15 år gammel, og mænd skal være mindst 17 år gammel, så de kan konkurrere på Islandsgliman. Så skal I alle huske, at det meste kan besejre det største.